Strikkefisk, strikkekæde, omgangstæller, kald den hvad du vil, den har samme funktion. Det her det er en ribkant, jeg skal strikke et ærme. Jeg skal tage ud på hver tredje pind, fordi jeg skal øge. Jeg vælger en strikkefisk med 3 ringe. Du kan se 1, 2, 3. Den er dekorativ, den er lidt sød, og den har en let perle nede for enden. Du bruger din strikkefisk til, du benytter den på samme måde, som hvis du bruger en ganske almindelig strikkemarkør. Det vil sige, når du kommer hen til åbningen, så i stedet for at trække den over, som du vil gøre med en almindelig strikkemarkør, strikker du ned i den næste ring. Og her, der har jeg jo så en perle siddende. Det kan være et vedhæng, det kan være, ja, you name it. Det her, det fortæller dig, nu skal jeg noget. Så du flytter den over, og du tager den anden ring af, for den skal du ikke bruge mere. Og så gør du det, du skal. Og så strikker du videre rundt. Og når du så kommer over til den igen, så ved du, okay, jeg har foretaget mig noget på den der, så skal jeg starte forfra igen. Og så flytter du din pind op i etteren, og flytter den over, og glider træerne af. Det er ret simpelt. Jeg foretrækker at have det præcise antal ringe, som opskriften siger, at jeg skal bruge per omgang. Hvis jeg begynder at have anden, så kan jeg blive forvirret, jeg kan lægge det fra mig, og jeg glemmer, og jeg gider det ikke. Så derfor så er det i mit sortiment, at det er det, der er passende til det, du skal bruge. Det kan være, at det forandrer sig på et tidspunkt. Men lige nu, der findes de i sølv, og du kan få dem til pind 6, op til pind 6, og du kan få dem op til pind 10, og du kan også få dem med farvede ringe. Der var et sortiment, der lige gjorde, at man kunne lave lidt ekstra, og de er farverige. Men find det hele på frøkenfrost.shop.dk.